Jeg hedder Rie, jeg er 61 år. Jeg underviser på et HF-center, der hedder Efterslægten, og det har jeg gjort i mange år. Jeg underviser i mediefag blandt andet. Min passion, det er film og medier. Jeg synes, at det er noget, jeg kan blive vildt fascineret af år efter år. Det er ikke noget, jeg på nogen måde bliver træt af, hverken at undervise i, eller også at snakke med andre om, og dyrke selvfølgelig. Hvornår det så gik op for mig, at jeg ville være mediefagslærer, det var ikke fra dag 1, hvor jeg læste. Det var faget, jeg valgte. Det var min passion, jeg valgte. Og jeg vidste ikke på det tidspunkt, at min passion også kunne være lærer. Jeg var en af de der studerende, som i virkeligheden bare valgte sin passion, og så bagefter måtte tænke over, okay, kan man også få et arbejde i det? Jeg vidste sådan set et par år efter jeg startede, at jeg egentlig gerne ville formidle det, som jeg selv brænder for til unge mennesker. Hvis jeg skulle give et råd til, hvis man gerne vil ind for medieverdenen, ikke? Så jeg synes, man skal være nysgerrig, og så skal man være vedholdende. Man er ikke bare sådan, nu kommer jeg ind og er kunstner, og nu kan jeg det hele. Man skal have en vedholdenhed.